50-årige virke som formand i dansk basket for Horsens BC først, en klub han stiftede, og hvorefter han stiftede HIC. Æresmedlem, æresnålen er altså overrakt. Stort tillykke til Lennart Jensen. Og her nationalmelodien. Det står med brede bøger nær salten Østerstrand, nær salten Østerstrand. Det bugter sig i bakken af, det hedder gamle Danmark, og det er fejresand, og det er fejresand. Vort gamle Danmark skal bestå, så længe byen spejler sin top i bølgen blå, sin top i bølgen blå. Sådan. Godt fyldt ud her i Forum Horsens. Miriam Gardner med nationalmelodien. Og så er der tid til, at kampen den kan starte. Om ikke andet så på lægterne. De hvidklædte Bakken-fans mod de gule fra Horsens. Matchuppen, ikke på sidelinjen, men på banen. Den kommer til at stå på mange poster, men blandt andet her med Vedran Butovčanin og Darko Jukic. Ja, det må man sige, at to af de mest alsidige spillere i dansk basket. To spillere, der stort set kan det hele, er involveret i det hele, dækker mange pladser, og begge to er top dygtige spillere, som man også kan se på de statistikker, vi får op her. Steffen Wigg var inde på, at han tror, at kampen den bliver afgjort på guardpladserne. Hvor tror du, Jens? Jamen, jeg tror, den kan blive afgjort mange steder, men et sted, den kan blive afgjort er her. De to hold, de er meget afhængige af de her to spillere. Og normalt vil vi også se de her to spillere levere på et niveau, så de måske næsten udligner hinanden. Men er der en af dem, der ikke leverer, så taber deres hold også. Darko Jukic, tidligere årets spiller, har spillet for netop Horsens IC, inden han altså tog til udlandet. Her har vi coach Israel Martin, er i gang med sin første sæson for Bakken Bears. Overtog jeg altså efter finske Ville Tumminen. I den anden lejr, Arnel Delic, der blev smidt ud med 2 tekniske fejl. Det har vi vist vendt en del. Men han blev smidt ud af ham her, Jonas Bille i midten, der er første dommer. Morten Thomsen var også med i tirsdags til venstre. Og så altså tredje dommer i dag, Torbjørn Milling til højre i billedet. Er det et problem, Jens, at det er 2 af de samme 3 dommere, der er tilbage efter tirsdagens kamp? Nej, det ved jeg ikke, om det er. Jeg synes, de her mennesker i alle sammen, også Arne Delic, må være så professionelle, at det ikke betyder noget. Det er i hvert fald 2 af de bedste dommere. Det er 2 af de bedste dommere, vi har. Og Torbjørn Milling er også en dygtig dommer, så det skal de kunne skille ad. Den er i trygge hænder. Så det er jeg helt sikker på, at de gør. Lad os prøve at høre fra de 2 trænere, Delic og Israel Martin. Jeg fik en snak med dem op til kampen. You got kicked out of the last TV game here. Ups and downs. Now you're here. How hard has it been to keep focus? The focus was there definitely because, of course, no matter if I'm there on the bench or not, you know, we're playing finals. Our team is playing finals, so we were all in no matter what. Of course, I had trouble sleeping at night, of course, focusing on the different things, but thank God for the decision, and I'm the happiest guy alive today. You dropped the game against Næstved, or lost the game against Næstved. Has that done anything with the mentality and practice going up against this Pokal finals of Bakken? It should be. It is actually, because we were kind of searching for ourselves for the last 15 days. And this game against Næstved, of course, you're going into to win every game. But you know, somewhere underneath, it's not going to be good because we were not living out of our work at practices the last month. We were working on previous wins just by feeling good. And I think this last kind of disrupted that. Thank God for that. I mean, that disrupted the feeling. So I think we got a new fresh start. You've beaten them twice this year so far, and it's been with speed, it looks like, and good play. What do you think is going to be decisive tonight? I really do believe first few minutes, you know, just putting the tempo on the floor, organizing, you know, actually finding the structure for ourselves, definitely. Of course, then whatever games bring us, but we will have to count on our quickness, on our transition, and ability to, you know, to play fast. What kind of game are we going to expect? I mean, I'm so hyped and so excited about this. What do you expect? Well, what we expect is to see on the court
two teams fighting, you know. Like I said, the finals always between two teams. So this means that to win the final, we gotta be here, you know. We have been working very hard. We have been playing previous games before to play this final. So I think, you know, it's gonna be the game from the beginning, you know, a little bit up and down. And at least, you know, I think both teams we are gonna try to arrive to the last quarter with option on the scoreboard. And I think the team who is gonna keep calm, you know, and take the right decision in the last situation is gonna be we are gonna have a lot of change for. You dropped 2 games against Horsens already, and it looked like it was the speed of Horsens. What do you think is going to be the outcome, or decide the outcome today? Well, like you said, we have one different player. They have 2 different players. This means that probably we change a little bit our structure defensively and offensively. We don't know. I agree with you that I think they have a little more speed than us in the first 2 games, but probably today maybe it's another thing. You know, only what I know is we are good teams, both of us. Vi er 2 gode hold. Ingen tvivl om det. Israel Martin og Arnel Dedic, der altså skal lede deres tropper frem over gulvet. For første gang får vi at se på dansk tv John Glover, amerikaneren, der altså er kommet til Bakken Bears som erstatning, eller ikke erstatning, som forstærkning hen over julepausen, fordi at man kvalificerede sig videre til anden runde af FIBA Europe Cup, og altså kunne se, at det er meget, meget tætte program, og nok også, at man manglede lidt punch på forward-positionen. Ja, det tror jeg helt sikkert, og så er det også blevet, jeg vil ikke sige moderne, men lidt moderne, det der i den danske liga, at vente til jul og hente en spiller ind. Stort set alle holdene har gjort det. Nej, ikke stort set. Faktisk alle gjorde det. Nogle gjorde det lidt før jul. Så det er også det der med at se, man bruger et halvt år på at se sit hold an, så sparer man nogle penge, og så bruger man alle de penge på at hente forstærkningen. John Glover er den forstærkning. Mine damer og herrer, vi er så tæt på, som vi overhovedet kan være. Første dommer Jonas Bille står klar med bolden. Baye Keita skal springe for Horsens i gult. Michel Diouf for Bakken Bears i hvidt. Og dermed er pokalfinale 2016 tippet i gang. Thomas Lærke, Carlos Bivia, Darko Jukic, Morten Salert starter på banen. Keita! En af de netop nyankomne, eller tilbagevendte, kommer over og blokker. 8 sekunder på skuduret. Lærke, tumult. Første gang lige på gulvet. HIC med Vedran Borovčanin. Fitzpatrick. Og Baye Keita. Vi har også den lille... Nu skal vi lige se, hvad Fitzpatrick gør. Han mister den. Ja, hvis vi taler matchup, så matchup under kurven mellem Bivia, eller mellem Diouf og Keita. Super spændende, og vi ser altså Keita her pille den ned helt op under loftet af Forum Horsens. 2 sidste spillere, selvfølgelig Nimrod Hilliard og Marcus Addison. For Horsens er der desværre ingen Charles Smith i dag. 2 amerikanere, Hilliard og Marcus Addison, sidder altså på de 2 amerikanerpas, man må bruge. Og her, netop Addison flexer og scorer de første 2 point i kampen. Ja, det er godt, at Addison kommer ind i feltet og holder kontrol for at afslutte på pladen. Darko Jukic, vores direkte matchup. De bytter på screeningen. Brian Fitzpatrick skifter over. Addison vil gerne hjælpe. Lærke. Aflevering ud. Salers videre. Michel Diouf. Keita højt ud og presse. Men Diouf med 2 point. Første bakkenscoring. Ja, det kan han. Altså, det er Diouf, vi har set det hele året. Kan træde ud og skyde den lange 2 point scoring. Borovčanin. 14 sekunder på skuddet og venstre hånd. Man kan se, at de kan lide den her matchup. Fitzpatrick mod Morten Salert. Step back, Vedran. Som om man lige mister det sidste der, så bliver den kort. Carlos Bivia, spanske point guard, der som træneren er i gang med sin første sæson på dansk grund. Meget, meget højt niveau. Man var noget i tvivl, om man skulle beholde ham, om man skulle signe ham. Og man er måske også i tvivl om, hvor højt han kan ligesom løfte holdet på grund af en lille skade. Men når han er på, så er han altså på. Jeg synes, han har vist specielt i første runde af Eurocupen, at han er en meget, meget dygtig spiller. Det er ham her også. Michel Diouf, der er angers rebounder. Også spillet på et højt niveau. 5 sekunder nu på skuduret. Lærke.
Der var skridt. Turnover. Bakken-Bears. Aggressivt. Horsens forsvar. Det er jo det, der har været deres kendetegn i den her sæson. Det er det, og en af de ting, der bliver afgørende i dag, det er, om Bakken-Bears kan fornemme, hvornår Horsens de slipper intensiteten en lille bitte smule. Prøv lige at høre tidligt, hvordan lydkulissen er med. Marcus Addison. Handoff. Brodovkanen lidt heldigt kontrollerer den. Og så bliver det også et turnover. Scoringen tæller altså ikke her. En lille handoff, hvor det kommer lidt for meget kontakt på, og så rammer den benet og ruller ud. Og en lille smule nervøs start her faktisk for begge hold, synes jeg. Danser på midterlinjen. Thomas Lærke kommer tilbage rettidigt. Lærke til Jukic. Bivia. Ind til Juf. Scoret Og her de eneste to. Her skal bolden ind, fordi det åbner spillet op, som vi ser her. Endnu en gang udenfor. Og når de perioder, hvor Bakken-Bears har haft succes mod Horsens i år, det har været, når de har fået bolden ind i feltet. Til enten Juf eller Chris Christoffersen. Ja, Nimrod Hilliard. Faktisk ikke den mand, man vil have i første omgang. Den lille point guard. Man skulle altså finde en erstatning for Skylar Bolin. Jake Thielen hed den første mand. Men han blev altså skibet efter en uges prøvetræning. Og så skulle der reageres hurtigt, hvis man skulle have en spiller klar til sæsonstart. Og det bliver altså ham her, Nimrod Hilliard. Og han har indtil videre vist sig som en kæmpe gevinst. Man var sikker på at have Marcus Addison. Han havde sagt, at han ville komme tilbage. Fitzpatrick ombestemte sig i sidste øjeblik, var ude at søge markedet. Og så fandt man altså den her lille point guard, og han ser ikke ud af meget, men han spiller altså stort. Ja, han har spillet virkelig stort, og super kontrollerende, meget uselvisk. Virkelig dygtig spiller. 6 sekunder på skuduret. Nye 14 sekunder. Og Horsens IC altså ikke har tabt siden, man ser bort fra i tirsdags, siden de spillede DM-finaler mod Bakken-Bears i sidste sæson. Ja, det er Brian Fitzpatrick med 2 point. De var altså ubesejret i både pokal, ellers ville de ikke være her, og i Danmarks turneringen, Basketligaen, inden de tabte i tirsdags til Team for Næstved, så de er i den grad kommet stærkt ud til sæsonen. Salers med en træer. Øj, hvor kommer de højt op. Jukic og Baye Keita. Brodovkanen selv tempo. Det er tempo, som de rigtig, rigtig gerne vil have i Horsens. Nimrod. Shake. Det er også en sjov, altså der er sjove matchups over det hele. Juice, Baye Keita. 2 langlemmede fyre, der kan springe. Bivia, Nimrod. Her der ser vi altså Bivia, han får lige fat i armen. Med sin venstre arm, eller sin højre arm, får han lige fat i armen på Juf, mens han eller på, Keita, mens han laver lige oppe, og Keita kan så ikke blokere skuddet. Veteran trækker en fejl på Bivia, får 2 straffekast. Kampens første. 4-2 til Horsens IC. Der ser vi åbningen indover, som om det er en screening, men så glider han væk i stedet for Fitzpatrick, og så bliver der lidt tvivl om, hvordan de skal få dækket op. Det er også en matchup, de kan gå til her. Veteran lidt for stor til Bivia. Her ser vi altså Bivias højre arm holde Keitas arme væk, og det er i virkeligheden lige borderline til måske en angrebsfejl her. Han må godt beskytte bolden, men han må ikke aktivt fjerne Keitas arme. Nimrod tæt på Thomas Lærke. Juf. Ikke så tit han gør det, og her afleverer han bolden. Han er en effektiv. Darko Jukic scorer 2 point, men Juf er en effektiv scorer. Det må man sige. Flot udført her af Juf, eller Jukic. Fitzpatrick over for Salers. Burde have noget hopstyrke der. Og noget fysik faktisk også. Fitzpatrick i kampen direkte mod Salers. Michel Juf over for Keita. Hopskud. Og han swisher det højt bue på for Michel Juf. Hans 4. point. 11. Michel Juf. Udlignet til stillingen 6. Keita er jo egentlig bygget fantastisk til at matche op med Juf, men Juf er altså bare virkelig dygtig, når han trækker ham ud på gulvet. Nimrod. Hilliard brænder
dyb træer. De to hold her mødtes jo altså også foran en 5.000 mennesker på heden, da der var basket i boksen. Endte med en Horsens sejr. Den kamp talte som en Bakken hjemmebane. Her er det Morten Salers med sin første 3-pointsscoring, og der er thumbs up for Bears publikummet. 9-6. Jeg synes, Horsens, de skal angribe kurven nu. De kun tage 3-pointsskud, det bliver helt frit. Step back på Dovchanen. Lærke med rebound. Det er tredje angreb i træk nu. De skyder et 3-pointsforsøg under pres. Uden held. Men der er en intensitet på her. De sidder tættere på, end vi plejer at se i starten af de her tv-kampe. Meget højt niveau, de er kommet ud med. 3 point for hjørnet. Darko Jukic. Og så skal vi have kampens første timeout. Arnel Dedic beder om at få tiden stoppet efter 6 minutter. Han vil lige tale det igennem bagud. 12-6. God aflevering fra Lærke. Og så er det altså Jukic med 3 point. Vi bruger den her timeout til at få hils på den nye mand i Bakken Bears line, nemlig amerikanske Sean Glover, der altså er kommet til som forstærkning herhen over julepausen. I'm excited for the experience. You know, it's a big game. I know the seriousness of the game, so I'm just ready for battle. So what have your teammates told you about this final that you're playing today? That we gotta win it, pretty much. And how did you end up in Denmark? The team gave me an opportunity to play, and you know, and I took it. So it's pretty much what it was. So. And how would you describe the team that you're on now? A solid team. You know, we got a lot of young guys. We got some vets. You know, we can learn to play together. We can be really good, I think. And what do you bring to the team especially? You know, I'm just a guy that's gonna come out and compete every night. Just play my game. Not gonna try to do too much. Just play my game and do what I can. Hustle, rebound, whatever. That's pretty much it. Velkommen til. Lad os sige, at Glover, jeg håber, der er mere energi på banen, end der er i interviewrummet. Jens, dine 3 nøgler til kampen her. Jamen, Tjuf og Chris Christoffersen skal dominere i feltet, hvis Bakken Bears skal have succes. De perioder i de kampe, de har mødt Horsens i år, der er de trukket fra, når de scorede under kurven. Det kan Tjuf og det kan Christoffersen. Det bliver spændende at se, om de kan dominere i dag. Horsens skal ligge et hårdt defensivt pres og tvinge Bakken til skud udefra. Det, man kan sige, nu har de tvunget dem til nogle frie skud, men det er ellers nøglen, og det har været den måde, de har sejret på. Og så kan publikum generelt blive afgørende. Hvis Horsens skal få det her publikum bag sig, når det virkelig gælder. Momentum og shooting streaks er det, som kommer til at afgøre nogle pokalfinaler ofte. Horsens har en lille edge her med publikum, men det bliver afgørende, hvem der vender publikum, når de får tur i den. Det er 2 point for Veteran. Så fik de faktisk også en udskiftning. Vi har fået Gabriel Iffe Lundberg på banen. Nyankommen i Horsens-lejren. Han har haft lidt ups and downs. Han kommer altså ind. God fysisk forsvarsspiller, men også eminent angrebsspiller. Stort våben. Godt hentet af Thomas Lærke. Bakken bærer stadigvæk ingen udskiftninger. Gode afleveringer videre. Og 3. gang i dag, at Bakken Bears træder udenfor. Jeg ved ikke, om banen den er mindre at spille på. Bivi er i hvert fald ikke venner med den der sidelinje derovre. Men Iffe Lundberg her med bolden har været en lille smule svagere angrebsmæssigt de sidste par måneder end i starten af sæsonen. Til gengæld jo altid en formidabel forsvarsspiller. Marcus Addison spinner rundt, holder sin standfod. Iffe, step back, en 3'er. Kort, Marcus Addison giver HC en ny chance med en angrebsrebound. 10 sekunder nu. Så skudordet Keita ruller. Veteran laver skridt i sit spin move. 12-8. Udskiftning, og her kommer han for første gang, Sean Glover. Han kommer altså ind i stedet for Morten Salers. Her ser vi Torio Milling, der dømmer skridt, og helt korrekt. Ikke i spin-movet, men han trækker lige sin standfod ind, og det gør altså, at han har brugt det ene skridt, han så skal bruge til sit spin, og dermed turnover. Jukic har ramt en enkelt træer, han rammer en mere. Darko Jukic. Nærmest for baghaven.
8 point nu til Darko. Ja, når Darko Jukic rammer de her skud, så er han altså meget, meget svær at dække op. Det er han i forvejen. Men virkelig svær. Fordi han er så god til også at komme forbi folket mod kurven. Addison. Tilbage til Keita. Og han swisher 2 point. Giver lidt af Jufs egen medicin. Men det skal man altså ikke forvente at se fra Keita kampen igennem her. Lidt for høj aflevering, lidt for hård måske. Han vil have dunket, kalder han på. Udskiftning. Nu kommer Kristanovic. Også en spiller, en kroatisk spiller, der altså blev hentet til over julepausen for HC. Spiller med nummer 10. Vi har fået Mikkel Plantin på gulvet for Bakken Bears. Med nummer 9 og Sebastian Åris. Veteran over for Glover. Angriber. Giver den op. Fejl dømt. Og det er Darko Jukic. Og noteres for den første fejl. Golovchanin. Marcus Addison. Lille push-off. Israel Martin er helt nede og står nærmest foran HC-bænken. Det kommer højt op. Jeg ved ikke, om vi kan se, hvor højt det egentlig er oppe her. Men der er faktisk ingen tvivl om det. Keita får fat, og Jukic laver fejlen 2 straffekast. Og Jukic anden fejl. Til gengæld kan man sige, at Michel Diouf, han var langt ude af billedet. Han var allerede over midten. Ja, det var Israel Martin også. Bare den anden vej. Ej, var der mange mennesker. En fantastisk ramme her i Forum Horsens. Udsolgt. Altså over 3.000. Har ikke fået det officielle tal endnu. Glover. 2 point. Første 2 point for ham her i pokalfinalen. Og faktisk første 2 point for dansk grund. Så kører vi på sidste minut. Stanovic kommer over for Stine. Tager den forbi. Jukic med rebounds. Ja, godt taget. Skulle måske have brugt pladen i stedet for. Fejl. Og noget så lidt og lidt underligt. Så er det første fejl. Ikke til Keita, jo det er det også, men første fejl til HC. Det er ret vildt for et hold, der spiller 9 minutter og 17 sekunder. For et hold, der spiller så intenst forsvar. Men det hænger også lidt sammen med, hvor der er meget, man angriber kurven. Og Bakken har jo taget lidt skud, om ikke fra træerne, men så i hvert fald fra distancen. Diouf. Step back. Michel Diouf. Lidt overmod her. Kort forsøg. Ife Lundberg skifter gear. Det er et godt forsvar. Salert slår den ned på benet af Lundberg. Plejer ellers at være en af Ife Lundbergs styrker, det med at holde fast i bolden, når han går til kurven. Der er Salert altså for stærkt til ham. Addison over for Åris. 15 sekunder nu tilbage. Glover over videre til Åris. Salers kommer op, har ramt en enkelt træer. Plantin ikke forsøgt endnu. Giver den til Glover, der scorede fra den her position mere eller mindre før. Og her tager han det sidste skud i første periode. Og altså ender 17-10, 7 points forspring til Bakken Bears. Der kom ind valgt i bookmakerne som underdog. De fører med 7. Man kan ikke sige så meget om, hvem der ligger til favorit nu til at vinde den her kamp, efter hvad vi har set. Men Bakken er i hvert fald skarpe. Det synes jeg, at de har været mest i kontrol. De har ramt nogle skud udefra, det har de ellers ikke gjort i lang tid. De har været kolde bag trepointslinjen siden midt i december. Men de har ramt deres skud. De har kommet til bedre afslutninger. Og vi skal ud på gulvet, hvor Lars Fink har fanget assistentcoach for Bakken Bears, Mathias Bak. Ja, Mathias Bak, er det her den
perfekte start for jer i den her finale? Det er en fin start. Vores 1-mod-1 forsvar ser helt okay ud, og jeg synes, det er det, der holder dem til at lave score. Vi snakker om, kommentatorerne, at det gælder om at holde publikum ude af kampen. Er det også noget, I er bevidst omkring at få lukket ned flere Horsens publikum, der er jo klart er flest af her i Horsens? Nej, vi vil meget gerne høre dem. Det er fedt, der er så mange mennesker, og det er fedt, der er tryk på, så de skal være velkommen til at sige noget. Og hvad skal I justere nu her i den her periodepause? Jeg synes, vi skal lige lidt mere terræn op i angrebet. Vi kan ikke klage over, vi holder dem til 10 point. Altså meget bedre kan vi nok ikke gøre det nede i forsvar. Tak skal du have. Ja, og mens vi hørte fra det, så I måske også papirflyverne storme ind over banen. Og det er det altså, fordi at man har gang i en konkurrence, så det skal altså gøres rent. Og mens vi ser det, eller mens de gør det igen, så kan vi kigge lidt på Diouf. Jamen, han har været suverænt god og gjort det, som vi har set ham gøre hele året. Score point og rebounde. Og han har i dag specielt scoret udefra, men vi ved også godt, at han kan i feltet. 17-10 er stillingen. 17 point acceptabelt for Bakken Bears. Det er 10 point. Det er nok lidt mere kritisk, kan vi godt tillade os at sige, for Horsens. Det synes jeg, og jeg synes, Bakken Bears kan være rigtig glad for, at de fører med 7 point, på trods af, at Chris Christoffersen ikke har været på banen endnu. Og hvis de kan spare hans minutter, han har kun så mange minutter i benene i løbet af en kamp. Ja, ingen Nikolaj Iversen, ingen Chris Christoffersen. Indtil videre. Lad os prøve at se på, hvilke mandskaber, der rent historisk har vundet flest titler. Det her pokalmesterskab. Bakken Bears har altså 9 og på siden af Sisu. Og det vil sige, at med en sejr i dag, så kan de altså bringe sig alene i spidsen som det mest pokalvindende hold nogensinde. Det kan de, og man kan sige, de har måske også, der går nok nogle år før Sisu vinder pokalen igen for her, som det ser ud i øjeblikket. Det kan være, at de kan lægge lidt ekstra afstand. Horsens IC med 3 på siden af Falcon og Svendborg Rabbits. Papirflyverne er væk fra landingsbanen her i Forum Horsens, og med det samme er Big Chris og Bakken Bears sammen med HC landet og klar til at få sat anden periode i gang. Står altså 17-10. Og Diouf spiller med nummer 11. Han har skåret 4 point. Overgået af Darko Jukic med 8-2-3'er. Men Darko Jukic, han er altså uden nu med 2 personlige fejl. Lidt bange for at samle endnu en fejl op. Ja, det forstår jeg godt. Det er tidligt i kampen med 2 fejl. Og der er ikke nogen grund til Bakken Bears i den situation, de lige nu fører med 7 point. Og risikerer for meget. Lundberg får bolden slået ud af hænderne, men han gør det rigtigt, og det synes jeg også, han gjorde før, hvor den blev slået ned på benet af ham. Han skal ind og bruge sin fysik, han skal gå på kant af dem, og se, om man kan trække nogle fejl. Ja, præcis, og han har haft stor succes mod Bakken tidligere i år med at angribe kurven. Fitzpatrick ser ud til at bytte på de her screeninger. Åris nu med Fitzpatrick. Veteran, 3 sekunder på skuduret. Plantin og Ife Lundberg knokler og kæmper. Og ender altså med at blive bakkenbold. Big Chris under kurven. Plantin, hånd på bolden, og så er det afsted. 2 mod 1. Marcus Addison overplacerer simpelthen sit dunk og rammer lige det bagerste af ringen. Ja, super ærgerligt for Horsens. De kunne have fået publikum og momentum med her. Glover forsøger. Henter selv sine angrebsrebounds. Og med et lille hook scorer han så efterfølgende. Han ser effektiv ud, Sean Glover. Hårdt arbejdende. Endnu en gang. Ife Lundberg, den her gang lykkes det. 2 point. Ryster lidt på hovedet. Jeg mener, han bliver ramt på vejen op. Åris. Glover. Og igen 2 point. Hans 6. Nummer 7, Sean Glover. Plantin, der arbejder screeningsmæssigt. Han vil gerne have den derinde, Fitzpatrick.
Stanovic forsøger fra 3-pointslinjen. Endnu en gang går de til Glover over for Fitzpatrick. Se hvad de to forwards de kan. Lille fader og 2 point igen. Members bounce. Han er altså 8. Fejl fra Mads. Nummer 13. Morten Salers, hans første fejl, første holdfejl. 2 straffekast til HIC. Her ser vi altså Glover igen. Lille bevægelse ind over midten. Så det er et lille hopskud, han har vist, han har. Han har været super effektiv indtil videre. HIC er det nummer 4, Bayer Keita. Score på det første. 13 point. Så ser vi Salers, der rækker ind. Score på det andet. Udskiftning. Nimrod Hilliard kommer ind. Spiller de altså med Marcus Addison, Nimrod Hilliard og Gabriel Ife Lundberg. Man kan forvente nu, at der må komme noget pres, i hvert fald i afleveringsbanerne. Altså, de kommer til at lægge højt ud. Det er nogle små folk. Så har de Fitzpatrick og Keita under kurven. Der skal pres på Horsens. Hvis ikke de presser, så har de ikke nogen, overtag mod Bakken Bears. Sjov sekvens her. Vi så bare Keita bare flyve ned og stå under kurven. Klar til at blokke. Dobbelt team. Chris Kristoffersen helt åben under kurven. Godt gennemspillet angreb. Glover high-low, men det er faktisk Jukic, der starter med det. I stedet for at forsere den ind til Chris, så finder han Glover på toppen, så den får den rigtige vinkel. Og det er jo det, man kan med det her meget aggressive Horsens forsvar. Hvis du tager dig god tid og får flyttet bolden, og specielt får flyttet Keita, som spiller så offensivt. Addison. Keita, 10 dunker. Nummer 4, Bayer Keita. Godt fuldt op. 4 point. Reduceret til 16-25. Glover, tæt på at miste den. Lidt heldigt her. Tilbage til Jukic. Skal han ramme en 3'er mere? Ife Lundberg rebounder. De overtalt situation. Fejl. God fejl af Mikkel Plantin. En meget smart fejl af Mikkel Plantin. Han er ikke bagerste, og Horsens i kæmpe overtal. Ser vi altså. Vild med dansprofilen. Chris Kristoffersen. Altså danser sig til 2 point og springer sig til 2 point her. Tipback i den anden ende. Det er 16-25. Kom så publikum. Hillard vil have en screening. Går det til det her lille handoff-spil. Så man får det hele lidt i bevægelse. Så ligger han og tryller. 4 sekunder nu. Ife Lundberg for langt. Glover med rebounden. Juf er løbet. Øj, det er godt hentet. Godt kommet tilbage af Gabriel Lundberg. Stiger højt op. Ja, der var amerikansk fodboldreceiver. Fitzpatrick dobbeltteam. Lærke og Juf. Skal de bevæge bolden hurtigt tilbage. Smider den væk. Glover afsted. Lad os så se. Keita stormer efter ham. 2 point. 10 point har han nu. Sean Glover, der nu har scoret 10 point som den første spiller i kampen. Vi skal lige have Mikkel Langager til dommerbordet. Hurtigst muligt Mikkel Langager til dommerbordet. Fitzpatrick. Addison rebounder. Han bliver slået ud af hænderne på ham. Ja, de har ikke haft så stor succes Horsens med at komme til kurven. Keita blokker Jukic. Det gik ikke, at Keita har stor succes med at blokere Jukic anden gang i dag. Marcus Addison mener, at han bliver ramt af et par albuer, og jo lige ser et defensivt blok igen. Det kan han altså. Bare Keita, den tidligere Syracuse-spiller. Han var afsted i Belgien, men blev stort set kun brugt som træningsspiller i denne her sæson. Og i flere omgange, da vi han været væk. Her er han ude at presse Carlos Bivia, men det var ikke nok. Den spanske point guard scorer 3 point.
Salers. Horsens, de skal altså finde noget angreb i en fart. Og ikke Salers. Bivia slår den væk. Nikolaj Iversen er kommet ind første gang med nummer 10. Øj, så er han ved at sætte sig ned. Vi får også et airball fra Bodopčanin. Ny timeout. Denne gang Arnel Dedic. Bivia. Duf. Alle de andre, vi har fået nævnt. Glover. Der er mange nye navne, og vi fik nævnt, at hele 10 klubber i ligaen har hentet nye spillere til. Og en af dem var Hørsholm, der hentede deres tidligere store spillere hjem, Jonathan Gilling. Mandag eftermiddag kom nyheden om Jonathan Gillings tilbagevenden til dansk basketball ud. Få timer efter var der så sæsondebut, da Hørsholm 79ers var på besøg hos Randers Cimbria. Det er rigtig lækkert at være tilbage. Jeg har savnet lidt at være derhjemme, og ja, det er jo meget normalt efter 4,5 år ude, at man gerne lige vil hjem til de trygge rammer. Efter 4 år på college hos Arizona State og et halvt år på Cypern er en stor profil nu vendt tilbage til Hørsholm. Og det glæder både cheftræner og sportschef. For us it's a great present. We was looking for this kind of player during all the season because we miss this kind of player in our team. I think that we can be a better competitive team, and for us it's a great news. Rafa har jo meget gerne vil have en skytte meget længe, og det kan Jonathan jo. Han er en af de bedste skytter, der var i USA de sidste 4 år. Så på den måde så betyder det helt vildt meget. Og så er han jo en stor, stærk gut, som betyder meget for både rebound-spillet og alt resten af os. Det blev til 12 point for Jonathan Gilling i mandagens nederlag til Randers Cimbria. Hørsholm er pt. nummer 6 i basketligaen, men stiler efter højere mål. Det er kæmpe stort for klubben. Det er et af vores helt store mål. Det er at få alle vores gamle talenter tilbage. Vi har jo produceret ufatteligt mange af dem, som har vundet mesterskaber i 3-4 lande efterhånden. Og kunne vi få dem tilbage, så kan vi vinde det hjem. Jeg har store forventninger til, at jeg kan tage et skridt videre mod forhåbentligvis en stor karriere. Lad os lige se på de spillerskift, der har, eller spillertilførelser, der har været. Sean Glover, Stipe Kristanovic og Barry Keita til Horsens, Bryce Masamba, svensker til Rapids, Darius Santi til Næstved, Drew Maynard og Jonathan Gilling til Hørsholm, Troy Gotzelik, Canadier til Cimbria, Mols Creek til Sisu og Bruno Singalamata til Stævnsgade. Ja, og alle sammen spillere, som er dem, der er blevet spilleberettiget, har haft en rimelig stor impact på deres hold. Altså Troy Gotzelik i Randers. Randers er jo et forvandlet hold, efter han er kommet til. Ny træer, han suger sådan. Carles Bivia, anden 3-point-scoring. Og nu ved vi, at de her pokalfinaler, de er et sted, hvor der kommer store comebacks. Man kan huske, at Svendborg slog Bakken for nogle år siden, hvor de var bagud med 23 i pausen. Så det kan sagtens ske, men jeg vil sige, at Horsens skal kende deres besøgstid nu. De skal ikke komme langt mere bagud. Tjuf slipper måske afsted med et lille skub. Sikrer sig i hvert fald rebounden. Iversen til Jukic. Der er gået ingen scoring. Men fejl er nummer 4 by Keita. Jukic leder og leder. Kan ikke rigtig finde nogen, der går lang tid her. Tæt på de 5 sekunder. Hvad er det tilladt? Men så er det en luksus af en spiller som Duf, hvor du næsten bare kan smide den op i luften. Darko Jukic, 2 point, hans 10. God start for ham. Han har ramt lidt udefra, han har taget bolden til kurven, han har holdt til fornuftige afslutninger. Vedran, 2 point. Fuldstændig åben her. Vedran på opkanden. Stor misforståelse til Bakkens forsvar. De glemte at bytte på screeningen. Skåret over halvdelen af Horsens point nu. Vedran. Darko trækker tilbage. 10 sekunder på skuddet. Nimrod stjæler den. Hilliard, 2 point. Han flyver igennem luften. Nimrod Hilliard. Ja, så får vi mere af det spil, som Horsens har været kendt for i år, hvor de ligger helt ude i banerne og stjæler bolde. Måske det er et spil som det her, der skal få Horsens mentalt tilbage i kampen. Ja, han kæmper i hvert fald og flyver igennem her, og det fanger for Israel Martin til at tage en timeout. Kommer ud i afleveringsbanen, som vi har nævnt et par gange. Vipper den fremad. Det er et af de hold, der er bedst til at råbe bolde i den danske liga. Og det her, det er meget godt lagt i hårdt pres. Det må man sige. Vi skal over til dig, Lars Fink. Du har en lille update til os.
Ja, det har jeg. Det er fordi her i pausen, der skal I huske derhjemme, at der er dunkerkonkurrence. Det vil sige, der skulle gerne være masser af lækre moves. 3 kombattanter står klar inde på gulvet i pausen. Og det er Andy James fra Stevnsgade. Det er Giles Smith fra Horsens IC, altså manden, der sidder over i dag. Og så er det Darius Lee Moden fra Svendborg Rapids. Og sidste år, så var det Ante Godspeech, der virkelig havde noget i posen. Det håber vi også, de her 3 kombattanter har lige om lidt i pausen. Ja, det er altså, når kampen er slut, så tager vi lige hurtig reklamepause, og så skal vi se på dunkonkurrence. Her er der kommende kampe, basketkampe på TV2 Sport. Husk på, der også er masser af håndbold til fladen i de her slutrundetider. Men Phoenix Suns, Minnesota Timberwolves og Spurs mod Mavericks, det er altså søndag aften i vores NBA Sunday. Men på mandag 20:30, 23 og 02:00. Der er der altså en tripleheader i MLK Day, og hvis man nu skal se i basketkamp, og hvis man skal vælge at blive op til en kamp, så se nu lige den her mellem Cavaliers og Warriors kl. 02:00. Jeg forventer et kæmpe brag. De to mødtes første juledag, hvor Warriors vinder. Cleveland altså med LeBron James og Warriors med den helt nye store stjerne Steph Curry. 7 sekunder på skuduret. Lærke. Øj, det er tæt på. Det er også godt kommet, Thomas Lærke. Han håber lidt Nimrod Hilliard. Tror efter hans layup fra før. Fået Christian Lindberg på banen for første gang her. Marcus Addison, god aflevering fra Fitzpatrick. Og 2 point på baglinjen. Nu fik Horsens endelig spillet bakken deres tynd og fik skabt et helt frit skud. Addison stjæler den fra Israel Martin. Undskyld, fra Carlos Bivia. 2 point! Sådan der! Marcus Addison stjæler bolden. Han scorede på hopskud. Stjæler bolden ved midten, og så dribler han ned. Trækker en fejl. Her har vi det defensive arbejde. Og det er super godt lagt i det her. Med venstre hånden, kontrol, skaber kontakt, får den lagt højt på pladen. Og for kampen, perfekt. For publikum lidt tilbage i det her. Ikke mindst Horsens IC. Der har ellers nærmest været begravet og været bagud med dobbelt op. 33-16 stod det på et tidspunkt. Run til HIC. 2 minutter tilbage i første halvleg. Ja, Marcus Addison har altså scoret 7 point nu på de sidste 4 possessions. Bivia. Til Glover. Og for Lindberg. Og han fortsætter med høje procenter. Jeg tror, de Horsens er nødt til at få en større spiller på Glover. Han er simpelthen for stærk til Lindberg. Han er ikke meget større. Han er bare meget stærkere. Nimrod. Marcus. Se om han føler det. Laver et lille heat-check her. Giver den til Fitzpatrick. Og overplacerer den. Lindberg derinde. Godt kæmpet, Christian Lindberg. Og så bliver den slået løs. Og det ender med at blive en fejl på Horsens IC. Deres anden holdfejl. Lindberg med sin første. Se Dennis derude i forsøg på at blive ved med at få dem til at presse og holde det forsvarstempoet højt, vinker af dem. Der rækker han ind og stopper spillet. Sekunder. Lærke. Kom ind over midten. Jukic med en træer. Darko Jukic, hvor har han været god. 13 point nu. Han startede faktisk med at spille for Stevnsgade. Så var han i tyske Ulm. Tilbage i Danmark for OB Høj og for Horsens IC, inden han røg afsted til først Italien og derefter svenske Södertälje, og nu altså hjem og spille for Bakken-Bears. Vi skal have en udskiftning. Udskiftning for HIC. Ife Lundberg kommer ind. Israel Martin agerede hurtigt over. Han havde sat Sebastian Aarhus til udskiftning. Men hæver ham altså hurtigt tilbage. Og så ser den her udskiftning. Altså får han altså også sat Morten Saler til. Værsgo, gennemspillet angreb. Michel Diouf. Ja, godt spillet, og Diouf bliver altså helt fri under kurven.
Biffy Lundberg løber ud og ned her. Golovtinen, god videre. Han har fod på linjen. 2-pointsforsøg. Glover med reboundens 5 sekunder. Og så ser man kan holde sin høje procent, og han giver den op. Lærke, lang træer. Hvor er det godt tænkt. Den bør tælle. Og Jonas Bille viser det også. Han går nærmest op volleyball-style og lige tipper den i. Super godt tænkt af Bivia her. Og det gør det altså til 44-28. Vi er nået til pausen, og vi tager en lille reklamepause, men husk på, når vi kommer tilbage, altså er det altså med en dunkekonkurrence her fra Forum Horsens. Sponsoren er præmierne til jer, Vestina og Gant. De 3 dunker, vi skal have præsenteret, er den første dunker, Lars Stævnsgade, Super. Sten Lindberg, hvad er jeres udfordringer i den her første halvleg? Ja, vi skal spille forsvar, det har vi ikke gjort endnu. Og så får de for mange frie 3-points-scoringer, og det er lige der, den ligger lige nu. Så offensivt, der synes I, det er okay? Nej, det synes jeg heller ikke. Jeg synes ikke, vi afleverer bolden til hinanden, og vi spiller ikke sammen derude. Vi tager nogle hurtige beslutninger, nogle hurtige træer og nogle dumme skud, så det synes jeg heller ikke. Hvad er årsagen? Har I ikke været klar fra start? Selvfølgelig jo, men jeg ved ikke lige, hvad det gør det. Jeg tror, det er små ting, der lige skal justeres til anden halvleg, så skal vi nok gøre det bedre. Tak så. Han skal også have en hånd, mine damer og herrer. Det er Horsens legende Mikkel Langager. Og til sidst, så er det fra vores sponsor Sporting, Torben P. Konkurrencen foregår sådan, at hver spiller at vi har 2 runder hver af 1 minut. Først, indledende, og så har vi en final bagefter. En speciel siger til at være ved siden af. Den første runde, der må de ikke bruge nogen hjælpemidler. I anden runde må de bruge hjælpemidler. Og så selvfølgelig til finalen er der helt et slag. Så er James, dine 60 sekunder til første dunk. 2 minutter, dine 2 minutter til første dunk. De begynder nu. Han får den første mand her. Lad os se, hvad giver dommerne til den. Må vi få nogle point op? Se her, hvor der bliver til. Vi skal lige have nok med. Det bliver 8 point for Blok, 8 point for Langager og 7 point for Torben P. En dårlig hovedregning siger, at det skulle give 23. Det er min kollega også enig med mig i. Super. Så er det Darius Lee Bowden. Your 2 minutes. They start now. Lad os se, hvad han finder på. Han sender lige til nu til at prøve at tage i køben, der har lavet den her sidste, og lad os se. Den her igen er betalt med 2 8-taller og 9-tal. Det vil hvis min hovedregning er korrekt blive 25 point. Det hedder hårdt panel. Eller er det 26? Og 25 point, det var rigtig nok. Og så mine damer og herrer, Charles Smith, your 2 minutes, they start now. Så kommer en lille domsop selv. Der spiller han rundt. Lad os se, hvad det giver for dommerne. Sådan der, vi har det første titel, mine damer og herrer. Vi har den nytal fra Langager. Det der med Giles, det ligner, han ikke gider. Torben P. Det giver 26 point. Det vil altså sige, at lige nu er det Charles Smith, der fører her i Vestina-dunkerkonkurrencen. Men vi går videre til anden runde, og her er det tilladt at bruge en medhjælper. Jeg tror allerede, at Andy James den har fundet en kammerat. Det er Michael Vincent, han kalder på jer. Nu skal vi se om 2 supermænd, hvordan de kommer op og flyve. Der bliver lejet måske også i gang med en Instagram-konkurrence. Ja, han vil have med. Husk, der er nogle lækre billeder på Instagram med hashtag pokalfinale. Han er så vild af Andy. Ja, giv dem lige lidt gang i det, for vi skal lige have tv med. Giv dem lige lidt... Lad dem lige på den hype her. Lad os lige se, hvordan sådan en supermand der flyver. Ja, så er vi tilbage i Horsens første runde af dunkekonkurrencen er overstået. Lad os springe ind og hoppe med til anden runde her. Det er Andy James fra Stævnsgade scoret 23 point i første runde. Han har sin hype-man Michael Vincent med under kurven. Lad os prøve at se. Det foregår op. Man down! Man down! Kameramand i gulvet. Sådan.
Han er okay. Jeg har 2 minutter. 2 minutter til at få gennemført et dunk. God tid. Nu er det der, man skal passe på. Han skal passe på med at stresse. Og samtidig, så skal han altså huske på, at dommerne, de skal bare dømme det sidste. Her lykkes det så for Andy James. Lad os se, hvad det giver. Mikkel Lange er 9. Torben P. fra Spalding 9. Og formand Michael Blok Konoré 9. 3 9-taller. Springer altså også henover en guard for ligaen. Ser godt ud. Andy James. Der er ikke en særlig stor spiller, Andy James, hvilket gør det endnu mere imponerende. Faktisk de 27 point mest det der. Her. Moten. Vi er tilbage i Kenny Skywalker, tror jeg faktisk, og så Vince Carter. I 2000 Vince Carter her. Sådan der! Hvis der ikke kommer 3 10-taller, så går I hjem. Nej! Hvad laver de? Michael Blok Konoré har aldrig nogensinde været over ringhøjde. Mikkel Lange har spillet hele sin karriere under kurven. Det der, altså er du sindssygt dunk? Ej, det må man sige. 27 point til Moten. Hvis der nogensinde... Altså, Charles Smith. Nej, det er godt nok, kan ikke gribe. Den var ikke helt præcis nok. Har altså 2 runder, og så har vi en finale. Hvis det er i hvert fald at få at vide. Lad os se. Og Charles Smith, der altså kommer. Har med det samme dunk igen. Og det her Andy James stressede lidt. Man skal give publikum mulighed for at ligesom bygge op. Man skal give dommerne mulighed for det. Og ikke mindst så skal man give sine ben det pause. Går han til et andet dunk. Så han kan komme tilbage. Charles Smith, tidligere Wolfpack-spiller, nuværende HSC-spiller. Kommer meget, meget langt ned mellem benene. Har godt tilbage. 9-9-8. Det er et kredsen dommerpanel. Jeg vil også sige, hvis det der, det giver næsten det samme som Darius Lee Motens dunk. Så er der ikke helt retfærdighed til, synes jeg, men... Darius Lee Motens noget sværere at lave. Den er nede ved knæet, den er rundt, at han har balancen, kommer rigtig højt op. Han desværre på flader, så havde han nogle fede dunks, men nu har vi så... Andy James er altså ude, scorer 50 point i de første 2 runder. 52 til Charles Smith og Darius Moten. Han scorer altså også 52 point. Og dermed altså har vi altså en finale. Hvis vi starter med Michael Blok. Hvad vil du så, for at vi skal få nogle flere titler, hvad skal du så se her i den finalerunde? Og så bliver der altså spurgt til... Høj intensitet. Hvad med Lange er? En mand, der nok også selv har lavet hans look i tidens løb. Hvad skal han se, for han kommer op med titlet? Noget nyt. Noget nyt? Tital intensitet. Noget ny intensitet, kan vi. Noget exceptionelt. Og noget exceptionelt. Det skal altså til. Vi har et tital. Det var for Darius Motens første dunk. 10-9-7 fik han der. Han er også meget uenig. Lad os prøve at se. Claus Magård er ved at gøre sig klar. Holdkammerat fra Svendborg. Moten, der er altså blevet hentet til i løbet af sæsonen. Lad os prøve at se. Viser et eller andet, at den skal på siden af pladen. Godt lige at få testet. Og det, man skal lægge mærke til her, det er ikke, at han kaster bolden i kur. Man skal lægge mærke til, hvor langt han trækker bolden ned. Altså, den er nede og rører knæet. Og hovedet er ved ringen. Sværhedsgraden her er også svær, fordi afleveringen skal være helt præcis. Det er som om, at afleveringen faktisk kommer for sent. Ja. Han kunne meget, meget godt bruge den. Jeg tror lige lidt før. Og det kan godt... God idé. Han venter ikke. Hvis han havde dunket, så havde den talt. Er den igennem? Han ser i hvert fald ud til at hoppe ud. Han har 2 minutter, det skal man huske. Der var den. Han har 1 minut tilbage til at putte. 1 minut tilbage. Han trækker lige vejret. Darius Moten. Går til lidt mere sikkert. Får slet ikke det samme sving på. Og så bliver det altså 2-håndsdunk. 9-9-8. Jeg hænger desværre lidt mere med Blok Konoré her på et 8-tal. Og han får altså 8 og 2 9-taller.
26 point. Så er det Giles Smith. Lad os så se. 2.500 kroner. Gavekort for gas, 2.500 for forbundet, og et lækkert ord på skien. Er det også noget fedt, man giv dem lige en hånd. Men lad os lige se, hvilken score er det? 26 point. Det er målet for Giles Smith. Han skal altså slå 26 point. Giles, YouTuben, start now. 26 point skal han slå. 26 point. Lad os prøve at se. Giles Smith går til noget af det samme igen. Den kommer højt op. Ja. Der var faktisk lidt af kombinationen fra hvad hedder det, Modens dunk fra før. Laver den her bevægelse bare med et kast. Og den bounce, den kommer godt højt op igen. Giles Smith smilende. 44-28 stod det altså ved pausen af den her pokalfinale. 26-0 står det indtil videre her i finalen af dunkkonkurrencen. Lad os se, om man kan komme over de 26. Det tæller ikke noget, hvor mange han brænder. Det eneste, der tæller, det er det sidste skud. Spørgsmålet er nu, om han skal overraske dem lidt. Fordi man kan godt blive som dommer blive lidt træ af at se på 3 forskellige, der brænder. Men det er altså meget, meget svært at få tegnet. Den er langt væk. Ja, det kan man også godt se. Jeg tænker, hvis han dukkede den der, så er det både været nyt og spektakulært. Der tror jeg, den ligger godt. Giles Smith! 26 point skal han slå. 27 point foran hjemmebanefavoritten. Giles Smith vinder altså årets dunkekonkurrence, og for andet år i træk, ja, så går dunkekonkurrencen altså til en spiller fra Horsens sidste år. Det er også et godt dunk. Ja, det er et godt dunk. Og det er et bedre dunk, end det dunk, Darius Lee Moten lavede i finalen. Jeg er ikke sikker på, jeg synes, det er et bedre dunk, end det Darius Lee Moten lavede. Det andet dunk, han lavede. Det andet dunk, han lavede. Men det er et bedre dunk, end det Darius Lee Moten lavede i finalen. Og det er det, der skal afgøre det. Og de vandt, sidste år var det altså Ante Gospic, der vandt. Her ser vi deres indledende 52 point. Og i finalen er der altså lige et enkelt point, der skiller man de fulde tæt ad. De rigtige finalister, og vel et eller andet sted også den rigtige vinder, når det kommer. Det er klart den rigtige vinder bedømt på, at det er et finale dunke, som tæller her. Og det var bedre end Darius Lee Moten. Så er det tid til at holde en lille reklamepause oven på de her dunk, og derefter, ja, så skal vi altså til at have sat det her opgør i gang igen. Horsens IC, at de skal komme lidt på baghjul, hvis de skal gøre det her spændende. Mikkel Plantin, det ser ud til, at I er ved at cruise til en pokalfinalesejr. Er det også sådan, I har det inde i omklædningsrummet? Jamen, vi holdt vores gameplan rigtig godt, og Horsens har ikke skudt helt så godt, som de har nogle af de andre kampe. Så en kombination af det har gjort, at det ser rigtig godt ud indtil videre. Hvad er det, der ikke må ske for Horsens nu? Jamen, vi skal sørge for at holde vores gameplan. Det har fungeret rigtig godt. De har taget nogle svære skud, og dem har de mistet i dag. Så det gælder om at holde os til det, vi har gjort godt. Og hvordan var stemningen inde i omklædningsrummet? Jamen, den var kanon. Vi ved godt, at vi har gjort, som vi skulle indtil videre. Tak skal du have. Husk nu, denne kamp vises TV2-sporten, og jeg håber, at I bakker om TV2-sporten, alt basket, dansk basket i hvert fald vises der. Den nye kanal kan findes både på Boxer, Kanal Digital, Wow, UC, TV2 Play og naturligvis Nova. Der viser vi basketliga hver tirsdag kl. 18, og mindst 5 NBA-kampe om ugen i sæsonen. Så der er ingen grund til ikke at have kanalen. Husk TV2-sporten.
sig klar til Danmarks Basketballforbund og Christine Ude byder om lidt. Velkommen til anden halvleg til årets herrepokalfinale. Vi er 3.047 tilskuere i dag. Det er ny rekord for en pokalfinale. Og vi lige høre, om I alle sammen er klar til at bakke op i anden halvleg. Det var de 47 tilskuere, nu skal de andre 3.000 med. Første quarter vandt Bakken Bears 17-10. De vandt anden quarter 27-18, og det får os frem til stillingen. Tilbage i Forum Horsens, hvor det altså står 44-28 her efter de første 20 minutter, og ikke mindst en pause. Lad os lige prøve at komme lidt tættere på. Her er det Mike. Nummer 5 fra Desalles. 4! Hey, 4! Low! Match up! Match up! Nice. Nice, guys. Focus on defense. Good job, man. Very good. Match up! Match up! Hey! Hey, ball! Ball! Swing it! Swing it! Go! Go! Go on top! Go on top! Go on top! Hey, feet side! Feet side! Feet side! Let's go! Let's go! Pick it up! Pick it up! Too strong! In front, Thomas! Blue! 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 Let's work! Let's work! Let's work! Mike og så til statistikker Jens Lavlund. Er der noget specielt? Altså 13 assist mod 4 assist, det fortæller nogle gange en del. 13 rebounds defensivt mod 6 defensivt fortæller også en del. Ja, det er det, Horsens har for det første ikke skudt bolden fantastisk. Og Bakken, de har så løbet med det meste af spillet. En ting, der er meget mærkeligt, det er, at Bakken de har skudt 0 straffekast. Det taler måske også lidt om, at Horsens forsvar, det ikke helt har været der. Altså, de har været oppe, men de har ikke været aggressive nok. Det er ikke nødvendigvis et sundhedstegn, at du laver 0 fejl. Bakken Bears i hvidt med bolden til at starte med. Carlos Bivia scorer en træer. Hans 11. point. Og så står det altså 47-28. Et 19 points forspring til Bakken Bears. Godt ske, at de ligesom har haft lidt blod på tanden. Noget, de skulle bevise. Nimrod. 2 point, Keita følger op. Men vi har været her før, for 2 år siden med Svendborg. Og Svendborg nede med 23 pausen, kom tilbage og vandt over Bakken Bears. Så intet er solgt endnu. Jukic bliver mødt. Forsøger altså at gå op og dunke. Lærke med en træer. Og han rammer den 2 træer fra Bakken Bears. Fra Bivia og nu Lærke. Men det er det, Horsens, de er simpelthen nødt til at være der. Jeg ved godt, det er svært her efter en enkelt rebound. Men Bakken Bears, de er godt skydende i dag. Og hvis de bliver ved med at få åbne skud, så bliver de også ved med at score. Øj, de kæmper. Fitzpatrick og Darko Jukic kæmper om positionen derinde. Fejl dømt. Nummer 4, by Keita. 2 straffekast til Lærke. Ja, det Bakken Bears egentlig gør rigtig smart her mod Horsens presse, det er, at de angriber bare fuld fart. De ender faktisk med en 3 mod 1. Ser vi scoringen fra før. Bivia catch and shoot. Træder væk. Vi ser hans standfod er i gulvet. Og så træder han altså væk. Skaber så lige lidt plads for det screeningsspil. Og så swisher han de 3 point. 3 træer i dag. Carlos Bivia. 11 point. Bakken Bears har indtil videre scoret på 8 3-pointsskud HIC på 1. Marcus Addison, kort. De er nødt til at ændre noget, Horsens, defensivt.
Lærke bliver presset hårdt. Fejl af Salerts. Og det er det her, altså, jeg ved godt, det er en spillestil. Jeg kan godt lide den her, men der er kommet lidt mere kynisme over på de rigtige tidspunkter, der kommer fejlen og siger, det her, det skal vi have stoppet med det samme. Det er jo lidt mere international linje, der kommer ind, og både noget, de selv har lært, men selvfølgelig også noget, der er blevet bragt med de nye trænere. Det er helt sikkert, og så kan man også se Bakken Bears, som har været mere kynisk i den her kamp. De skal også lige komme og friske fra Europa. Det kan godt være, de ikke har vundet, men de er vant til den her stil. Bivia med rebounds. Ife presser, og så bliver han fejlet. Fejler nummer 6 netop. Ife, Gabriel Ife Lundberg. Hans første fejl, anden holdfejl. Det der er problemet for Horsens i øjeblikket er også, de har ikke rigtig noget, der virker. Altså, hvad er det, de skal gå til lige nu? De plejer at få de her runs, blandt andet fordi deres forsvar skaber en masse turnovers, de stjæler en masse bolde, men de har ikke stjålet særlig mange bolde fra Bakken Bears i dag. Her måske noget. Tilbagespil. Darko mener, at den bliver tippet tilbage. Jeg ved ikke, om vi får den at se. Må se den her. Nej, det tror jeg ikke, der er så meget at sige til. I hvert fald ikke på den vinkel. Diouf. 2 point. Michel Diouf og en fejl på Podovtjanen. Han er altså Diouf, han er forfærdelig svær at spille mod, fordi han er så god til at løbe op og ned af banen. Vi ser ham altså her. De sidste 2 angreb har han været forreste mand. Horsens, de har ikke rigtig kunne straffe det. De har ikke rigtig kunnet udnytte, at han stikker af. Og så tager Angels bounden. Der har Bakken Bears ryddet op. Marcus Addison over for Darko. Veteran trækker fejlen på Salerts. Nummer 13, Salerts med sin 3. fejl. Anden holdfejl. 3. fejl, undskyld, 3. fejl til Morten Salerts, anden holdfejl. Point, Fitzpatrick. Første trepointsscoring i anden halvleg til OLC. Det var nummer 12, Brian Fitzpatrick. Ja, er det sådan tæt på at stjæle den igen? Jeg synes, jeg laver fejl. Ja, det er også dumt. Men her, som man også kan se, Arne Dettis store klappe. Det er det spil, de er nødt til at komme frem til. De er nødt til at lægge mere pres på. Så laver de nogle fejl. Ja, det kommer de til. Men de kommer ikke tilbage, hvis ikke de ligger mere tryk på. Ja, ved 3-point-scoringen. Bakken Bears har foretaget udskiften. Ny på banen, nummer 7, Sean Glover. Kommer over for sent. Går i ryggen på Diouf. Glover ind. OIC har 4 holdfejl. Bakken Bears 2. Glover scoret 12 point. Og var inde i første halvleg. Diouf fader. Og på Podovtjanen med rebound. Ud til Nimrod. Markus vil have den. Tilbage. Ife Lundberg. 3'er. Egentlig et meget godt angrebsspil her. Super godt angrebsspil, og de har brug for de her afslutninger. Det er mere Horsens stil at tage de hurtige 3-pointsskud. Bivia med 2 point. Gør det altså godt. Godt. God hangtime. Diouf med rebounden. Men forskellen lidt mere kontrol i de sidste afslutninger fra Bakken Bears. Vi så Bivia tage den ind, og Marcus Addison her lidt mere forcerende, lidt mere chancebetonet. Og Marcus Addison har været lidt ved siden af sig selv. Han har 7 point, alle sammen scoret på 1,5 minut i anden periode. Diouf. Lidt på at miste den. Over. Ender med et turnover. Lundberg stusser den frem. Og på en eller anden måde, den her lille mand, Nimrod Hilliard, scorer 2. Mellem de store træer, der kommer han altså op, Nimrod Hilliard. En reducering til 37-57. Kom så publikum. Bivia igen. Det til Jukic. God finte. Skifter retning. Og så sætter han Thomas Lærke op. Den er kort, Thomas Lærke. Lundberg til Addison.
Golovkinen, ny chance. Fitzpatrick har ramt en træer. Tibin og Marcus Addison, timeout Bakken Bears. Israel Martin kan ikke lide det, han ser i øjeblikket. Jeg kan egentlig godt forstå det. Der er stadigvæk lang vej, men HIC har fået lidt momentum, de har fået lidt tro på det. Og så den sidste sekvens her, hvor de altså også begynder at få angrebsrebounds flere gange på et angreb. Altså skal der altså lige slås en bremse i. Ja, helt præcist, og det er jo også et spørgsmål om, at intensiteten måske er faldet lidt ud af Bakken Bears spil, og det vi talte om i optakt med publikummet. Nu er publikum lige kommet lidt med på Horsens præmisser, de har scoret 2 gange træk på nogle stops, så skal Israel Martin have det lukket ned. Vi skal over på sidelinjen, hvor Lars Fink har fanget den amerikaner, der altså ikke kan være med i dag, Giles Smith. Yeah, Giles, not playing today. What does it feel like? It's tough to watch a team play, especially in the championship game. But just knowing that I can cheer for them and still be there for them, and it's still a good feeling. Are you surprised about the difficulties your teammates are having on the court today? Yes. I mean, because we know the Bakken Bears, we know our team, we know what we can do, and just to come out here and not see it happening, it's tough. And I just have to ask, what is it like to be the king of dunk in Denmark? It feels good. Thank you. Ja, det føles rart, ja, hvor vi lige ser hans vinderdunk. Altså gav ham 3 nitaler for et ellers lidt, jeg vil ikke sige fattigt, lidt nærigt dommerpanel. Ja, men jeg synes Mikkel Langer, han startede meget gavmildt, og så blev han meget nærig. Ingen konsekvens i linjen der, synes jeg. 57-39 og 4 minutter og 54 sekunder igen. Tredje periode. Og så får vi sat spillet i gang. Han kommer igennem på Golovkinen. Og så er det Glover til sidst. Der bliver slået og klasket fra alle vinkler her, men til sidst er der altså et rent spil på bolden. Og i den anden ende er det Thomas Lærke, der går rundt. Thomas Lærke. Godt kommet tilbage af Sean Glover. Svært for kampen, ikke nogen Horsens scoring. Fitzpatrick fra toppen. 3 point igen. Nummer 12, Brian Fitzpatrick. Hans anden 3-point-scoring, alle i tredje quarter. Lærke over for Nimrod. Lob ind til Bivia, der scorer 2. Hans 15. point. Nummer 5, Carles Bivia. Topscorer nu i kampen. Nimrod. Ingenting. Og han får ellers skabt det rigtige skud her. Det er selvfølgelig ikke noget nemt skud, men for ham normalt et skud, han scorer. Thomas Lærke langt udefra. Fejl dømt. Højen og Slagsen, de argumenterer for en usportslig fejl derovre. Nummer 12. Israel Martin. Fitzpatrick, hans anden fejl, 2 straffekast til Bakken Bears. Jeg synes det faktisk, at den er god. Den er der også under skuldrene. Det er armene, han har fat i. Den er hård. Men usportslig, det er den ikke. 3047 er på plads her i hallen i dag. Officielt tilskuertal, hvor Juf går på pladen med sit straffekast. Altså 3047 og lige omkring de 2000 til damerne. Gør altså den her langvarige satsning i Forum Horsens til det rigtige, må man sige. Golovkinen og Nimrod. Vel meget illustrativt på, hvordan kampen er gået indtil videre. Løber fuldstændig forbi hinanden og ender med at smide bolden ud over sidelinjen. Ja, Horsens har ikke råd til at smide bolden væk. Store forskel i kampen i øjeblikket. Bakken Bears 8 for 13 bag 3-pointslinjen. Horsens 2 for 15. Glover ind til Iversen. Rebounder, ny fejl og nye 2 point. Sean Glover.
Nummer 7, så 14 point. Samtidig fik vi vej til HIC. 14 point og 8 rebounds, tror jeg, han har. John Glover, 3 assist. Ja, han har ikke spillet særlig mange minutter. Det gælder om at være effektiv. Og det må man sige, han har været den nye indkøbte amerikaner. Han er 6 for... Og bliver vel 7 for 8 fra gulvet. 86%. Det her, det var hans første straffekast, han brændte. Han har 7 for 8 rebounds. 3 assist. Veddan. Ud til Nimrod. Videre til Addison. 3 point. Marcus Addison. 12 point. Hans første 3-point-scoring i kampen, han reducerede til 45-64. Satser. Prøver at se, om man ikke kan få slået den her bold ud af hænderne på ham. Men ingenting. Men det skal han også gøre. Podolfkin med. Højt tempo. Addison følger op. 2 omgange. Det er altså det tredje gang nu, de har et fast break, hvor de har brændt. De er enten layups eller dunk. Veddan med en træer. Lidt for lang. Addison, ny angers rebound. Heller ingenting. Og så kom fejlen. Og scoring. Marcus Addison. Er det 4 angers rebounds alene i det her angreb? Ja, det har været... Det kan man sige, det er en ting, de har taget med ind i anden halvleg her. Det er kampen om angers rebounden. Vi har Michel Diouf og Chris Christoffersen ude på sidelinjen. Bakkenberg, så der er store folk. Deres normale stærke rebounder. Ja, de sidder altså ude nu. Ja, de spiller med en mindre fleksibel lineup, hvor Nikolaj Iversen, han er den store mand. Får et straffekast mere. Lidt heldig. HIC. Bakkenberg scorer for tidligt. Jeg tror, Horsens, de tager glædeligt imod alt den hjælp, de kan få i øjeblikket. Og han scorer det andet. 15 point. Keita kommer ind. Podolfkin tjekker ud. Fitzpatrick. Og Keita nu. De store for HIC. Stipe Kostanovic har altså ikke rigtig fået noget. Han gjorde heller ikke noget rigtig væsen af sig. Første halvleg, han var inde. God aflevering. Og godt eksekveret. Iversen og det med en sukkerbold. Ja, og det er anden gang, de løber det her lille spil til Bia. Fordi at Horsens, de presser så langt ud i banen. Så kommer der de her åbninger bagom. Og så smider de altså lopafleveringen ind til Carlos Bivia. Her holdt fejl til Bakkenbergs. Og se, Addison spiller så langt ude. Nej, en god aflevering. Udskiftning Bakkenbergs. På banen kommer med nummer 4, Sebastian Aarhus. Fejl af Nikolaj Iversen. Bivia får en pause. Sætter sig ud med 17 point. Og ind kommer Sebastian Aarhus. Lundberg. Ud til Fitzpatrick. Han har fået gang i den udefra. Det er et ret svært skud aflevering for Ife Lundberg. Den lå helt nede i snørebåndene. Så forspringer nu tilbage på 15. Og bærer stille og roligt lidt point af. Dobbeltteam, de mister den. Addison. Den her gang er den der. Og Marcus Addison. Og så er det en 13-points kamp. Darko Jukic og Michel Diouf sidder klar til at komme ind. Og nu hører vi også tilskuerne. Iversen tænker over det. Plantin. Bygger tilbage. 10 sekunder på skuduret og sidste minut af tredje periode. Godt forsvar. Turnover. Det er rigtig godt dækket. Nu får vi også det der presforsvar, hvor de bytter. Hvor Bakkenberg så ikke har energi til at finde, eller overblik til at finde løsningen. Ife Lundberg forsøger, mener han bliver fejlet, får ikke noget. Nimrod bryder igennem. Holdfejl, giver 2 straffekast til Glover. Nummer 11, Nimrod Williams, det var hans første fejl. 2 straffekast. 32 sekunder tilbage af tredje periode. Her ser vi det mistede bold. Og Addison er afsted. Han brændte jo et duk i første halvleg. Den her så ud som om han lige målte lidt ekstra op. Ja, her skulle den være der. Her skulle der ikke være nogen tvivl. Michel Diouf. Iversen og Aarhus ud.
15 point. Og så bliver det også 16. Keita ind til Nimrod. Scoringer på straffekast har nummer 7 John Glover nu scoret 16 point og er næst mest scorende hos Bakken Bears. Addison. 8 sekunder på skuduret. Jeg forstår det ikke. Jeg fatter ikke, hvordan han gør det. Det er så hurtigt et skift. Han er så lille. Det ser så lukket ud. Og alligevel så kommer han har det her hesitation move, hvor han lige kigger op. Fejl dømt mod Marcus Addison. Han kommer ind Hilliard her. Prøv at lægge mærke til hans hoved. Han kigger lige op, og så accelererer han. Og det er nok til at få Juve til lige at rejse sig lidt. Og så kommer han altså på kant af ham. Der er ingen hjælp. Han får jo feltet til at se helt tomt ud. Og han når simpelthen at komme så hurtigt derind. Men det er jo en af fordelene ved at være en rigtig dygtig afleveringsspiller som ham. De er jo bange for forsvarsspillerne, at han finder deres mand. Fejl af Addison giver 2 straffekast til Plantin. 2 sekunder tilbage. Og scorer også på det andet. 2 point til nummer 9, Mikkel Plantin. Det er dårlig aflevering bagved. Hilliard fra egen banehalvdel. Øj! Tæt på. Han fik den til at tælle. Men stillingen er altså 70-55 efter tredje periode. Et 15 points forspring til Bakken Bears. De er tæt på at komme tilbage på toppen af pokaltronen. Det er altså Horsens IC, der er som forsvarende mestre. Men spørgsmålet er så, hvad der sker her i pausen, mens Fink han gør sig klar. Det er et interview med Ignacio Munoz. Ja, så er der tovtrækkeri på banen. Lad os høre fra dig, Fink. Ignacio Munoz, 15 point. Er der en mulighed for at komme tilbage i det her opgør? Ja, der er en mulighed, men vi skal selvfølgelig have flere stops, end vi får. Vi skal stoppe meget mere, end vi gjorde i tredje. Her til sidst begyndte det at blive bedre. Men vi skal have mange flere stops. Hvor ligger årsagen til den her forskel mellem de to hold? Jamen, jeg synes, vi var ikke fysisk nok i første halvleg. Vi havde kun 3 fejl som hold. Og det er slet ikke nok i en finale, hvor der skal kæmpe som hver bold. Og det er vi fået lidt bedre med her i tredje kvartal. Tak skal du have. Ja, mens vi hørte fra Ignacio Munoz, så var der altså seriøst tovtrækning på banen. Den vandt Bakken Bears. Det gjorde de jo med den tidligere ligaprofil Michael Niebling i fin figur som bagerste mand. Kendt som Valen, 212 centimeter. Ja, og i øvrigt også spillet for Horsens IC. Men vi mangler 10 minutters effektiv spilletid, Jens, af den her kamp, og et 15 points forspring. De kom lidt tilbage, Horsens, men man sidder ikke rigtig med en følelse af, at det er nok. Nej, men de var 1-2 spil for ligesom at få reduceret rigtig meget her, men jeg vil sige, 15 point, det kan sagtens lade sig gøre. Horsens er et hold med så meget tempo og så mange skytter, så selvfølgelig kan det. De scorede 10 point i første periode, scorede 18 i anden, scorede 27 i tredje periode, og tredje periode er så også den eneste periode, de indtil videre har vundet. Og hvis de skal fortsætte det her, så er vi altså op omkring en 36 point eller sådan noget, de skal score i fjerde periode. Men de skal op over 30 point, tror jeg, i den her periode, de skal have en chance overhovedet. Og det skal jo komme for, at de skal skyde bolden bedre, de skal løbe. Og nu er der jo ingen undskyldning for, at de ikke bare kan satse på alle spil. Der er ikke så mange af de her Bakken-spillere, der var med i det her, den fatale blunder, da man tabte med 3, eller var foran med 23, men tabte til Svendborg. Så det er nok ikke så meget det, der sidder i tankerne. Træneren er der ikke, altså ikke den samme træner. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, det er noget, der sidder i hovedet på, at de har tabt i sådan en situation her før. Og der er også kun enkelte af Horsens-spillerne. Men jeg tænker, at hvis Horsens skal få tilskuerne bag sig og ramme et par skud her i starten af perioden, så kan det godt gå ind og blive interessant. Fifi Lundberg, Marcus Addison, Nimrod Hilliard, Fitzpatrick og Keita på banen for HC. Mens det er Plantin, Jukic, Salert, Glover og Juf for Bakken Bears. Første 2 point her i fjerde periode er Nimrod Hilliard. Ja, Plantin jo en rigtig stærk guard, men har en lille smule problemer med måske at hænge på Hilliard. Darko vil have den i posten. Den bliver slået ud. Turnover. Dobler derinde. Fitzpatrick skal den tage. Det gør han også. Hilliard får en chance. Og igen angrebsrebound, altså meget aktiv.
Horsens på den her rebound. Ja, han har været varm, Fitzpatrick, bag trepointslinjen, så jeg synes, han skal fortsætte. Keita, og så er det lige præcis Plantin, der kommer ind og snupper den for næsen. Ja, bare Keita skulle have krævet den her. Det er måske en lille smule overrasket over, hvor direkte den faldt ned i hovedet på ham. Ife Lundberg stjæler den, Salers med tilbage. Nej! Ingen fejl! Hvad sker der? Torbjørn Milling slugte fløjten eller tabte den, det ved jeg ikke. Det er altså virkelig flot samlet op i Ife Lundberg her. Ikke en nem hvis der ikke er fejl her, så bliver det da aldrig fejl. Bliver han ikke totalt løbet ned? At det er fodbold, hvor man spiller bolden først, ikke? Jo. Der er i hvert fald kontakt efter berøringen her, lad os sige det sådan. Jeg tror også, det er fodbold, der hedder skulderskub. Nimrod har Diouf på sig. Tilbage. Træer fra Nimrod Hilliard. Fitzpatrick tipper den ud. Og Marcus Addison videre. Darko Jukic stjæler den. Ja, det var lidt for meget at komme imellem her og splitte det. Ja, det synes jeg også er en vigtig possession for Horsens, fordi de havde lige publikummet med. Og kunne lukke forspringet lidt ned. 2 point for Glover. Hen over Fitzpatrick. Sean Glover. Han er sådan lidt en isolationsspiller, altså. Han er bedst, når han selv skal skabe det og kan komme helt ned i tempo. Men der er han også uhyggelig god. Hilliard ud til Ife. Fra baglinjen. Keita bliver slået ud af Bivia. 14 sekunder på skuduret. Forspring altså stadigvæk på de 15, det var inden starten af 4. periode. Men også en super forsvarspræstation af Bakken Bears i dag. Jeg synes, at de har virkelig fået Horsens ud væk fra det, de gerne vil gøre. Tvinger dem til rigtig mange driblinger. Fejl af Jukic. Tredje fejl til Darko. Fik jo altså 2 fejl tidligt. Man har ikke siden lavet noget. Så det her på ingen måde kritisk. Marcus mister lige bolden. Det bliver lidt for meget. Nu angriber jeg, nu gør jeg ikke. Det bliver lidt halvt. Så er han åben. Fitzpatrick. Det kan godt være, at de har valgt at sige, at vi lader ham stå i dag, yeah. Men han har i hvert fald fået lov til det. Men han er klart den, der er skudt bedst på Horsens bag trepointslinjen. 3 for 6. Hvor Jukic scorer 2 point. Hans 15. point. Igen. 3, den er meget skæv for Fitzpatrick. Leder, finder Diouf. Salers bag 3-pointslinjen. Den er meget kort. Diouf med angrebs rebound. Bakken Bears kan altså vinde deres 10. mesterskab, pokalmesterskab, og dermed blive det mest vindende pokalhold på herrenes siden nogensinde i dansk baskethistorie. Ja, de er godt på vej. Horsens er altså meget svært ved at score. Usportslig fejl. Darko Jukic, hans 4. fejl. Jeg er ikke engang sikker på, at det er med vilje, men det bliver bare en meget, meget hård fejl. Og Israel Martin, fingrene på siden af hovedet, siger, han skal tænke sig om. 2 straffekast og bolden i siden. Den er en meget voldsom fejl af Darko Jukic. Og det er altså fordi, at det kan godt være, at han rækker ud og går ned efter, men han er altså også lidt lavere. Så der, hvor han normalt sætter den her ud, det vil måske være omkring brystet eller omkring armen. Men det bliver altså omkring halsen. Ja. Og så er der er ikke nogen tvivl, det er en usportslig fejl, det her. Han sidder ud, Jukic. 2 straffekast og bolden i siden til Horsens. Scorer på det ene.
Nej, så stadigvæk et, hvad man godt kunne kalde mere en komfortabel forspring. Ja, med 6 minutter igen. De har jo indtil videre vundet den her periode med 1 point. Bakken Bears, så man kan se, hver gang de kommer ned i angrebet, de tager god tid. Har skabt rigtig mange gode afslutninger. Nimrod. Tilbage ud til Hilliard, men Bivia stjæler den. Han skifter gear. Bolden går godt rundt. Sean Glover. Og startskridt. Spinner rundt. Jeg ved faktisk ikke, om den er der. Det ser ud til, at han pivoterer rundt på sin standfod. Han kan i hvert fald ikke forstå det. Han er lige over at høre. Og lige prøve at se den her. Prøv lige mærke til hans fødder. Den er vel borderline. Ja, det er lige på grænsen. Jeg tror også godt, den kan forsvares. Timeout. Bakken Bears foran 74, 58, 5, 37 igen i Forum Horsens. Listen up. Vedran will stay with the ball. Press. All right, over here. We're staying somewhere from over here. Vedran will start pointing. We're playing 1-3-1. Is that okay? Brian will be inside over here, right? We got Bai, we got Mark, and we got Nimrod. Move 1 step. All right? Especially these guys over here. Maybe you can stay. If your player is staying, you can stay here, right? Listen, we need to go. Nimrod, wherever, right? Vedran is pointing, you're going over here for overplay first pass. After the pass, we're back in man. Match up, I don't care who. And stay strong, Let's go, let's go, let's go. Ja, mens vi hørte på det her, så bliver der kastet nogle bolde ud til publikum, og Jonas Bur angreb ind. Han har taget mange rebounds tidligere på Bakken Center. Jeg håber ikke for ham, at han skal ind og skyde straffekast med den bold, der er ramt her. For han var god til at rebound. Lige så diametralt modsat var han vel også dårlig til at skyde straffe. Altså, jeg har reboundet en del af hans straffe, og der var mange rebounds. 5-37 igen. Bakken Bears ovenpå. De har tabt de seneste 2 opgør i den her sæson til Horsens IC. De tabte i DM-finalerne til dem sidste år. De blev slået ud af pokalturneringen inden, og kunne altså sidde og se Horsens IC slå Randers i pokalfinalen. Så det har altså været en liga, der har været toppet lidt af de gule farver. Og det er de altså på vej til at ændre her med en enkelt kamp i Forum Horsens. De virker lidt rådvilde Horsens, hvor de skal få pointene fra. Vedran, lang 2 år, store, 60-74. Vedrans første scoring siden første periode, tror jeg. Godt af Nimrod. Glover siger, at han skal kaste bolden højere op. Addison ud til Hilliard. Der er lidt for lang tid. 7 sekunder nu. Det er som om de ikke rigtig har en plan, Horsens. Fitzpatrick ud til Addison. Juf med rebound. De stresser lidt for meget over. De kan ikke rigtig finde ud af, hvem af dem, fordi der er ikke rigtig nogen af dem, der har haft tur i den. Og hvem skal de så gå til? Fitzpatrick har brændt de seneste. Venter lidt. Hilliard har brændt de seneste, venter lidt, og så bliver det sådan lidt, der bliver skudt eller presset af skuduret i stedet for. Ja, så kan man sige, at de er gået helt væk fra Baikator. De kan sagtens lave noget spil, hvor de kommer til kurven og kaster den op til ham. Bivia. 24 sekunder. Her har det gået 24 sekunder. HSC får bolden. Han forinden skal have en udskiftning på banen. Men den rammer ringen. Jeg tror ikke, den er tæt på at ramme ringen, og derfor altså 24 sekunder. Timeout til Bakken Bears. Israel Martin vil lige vende situationen. 74-60 står det nu altså her. Ja, det mest overraskende er jo faktisk, at Horsens kun har scoret 60 point. De er normalt et hold, der scorer virkelig mange point. Men de har slet ikke fundet formen til det her Bakken Bears forsvar. Remember our plan. Our plan is get in front of the guys and rebound. Our next offense is gonna be fight, back,
one-on-one, Vedran. One-on-one, Vedran. Watch it. Watch your back door. Strong. Swing. And back. Stay. He touched the ball. He touched the ball. Player touched it again. No. Player touched it last. Nip. Also, Horns, you and Vedran, right? Out of that, but hey, keep passing it. Keep working. Hands up. Nice. Hands up. Crowd it. Get it out. Keep playing one-on-one. Til Bakken Bears, og det har en tilbage, men HIC har 2 timeout endnu. Ja, Mike gang i den derude på lægterne og se om timeouten her har kunne rykke noget af det. Arnold Dettis og Horsens IC forsøger nemlig at genvinde pokalmesterskabet. Nimrod skifter gear. Kollega af Fitzpatrick. Det var en straffepoint, han reducerede til 62-74. Horsens er altså i en 1-3-1 zone. Det er også det, vi så Stevnsgades damer. Øj, triple team. Det er sjældent, man ser det. Jeg vil sige, han har været god i dag, Sean Glover, men det kommer 3. Det lykkedes for dem. Får bolden ud af det triple team og får et presset skud. God aflevering fra Vedran til Marcus Addison. Og så er det en 10-pointskamp. 74-64. Det må sige, Vedran, han blev ikke triple team, men han driblede ind i 3 spillere, og så fandt han en fri mand. 64-74 stillingen. Se, hvor meget det kan stresse dem lidt her. Bakken med Horsens zoneforsvar. Han står altså helt fri nede bag ved Sean Glover. Men de har simpelthen under så meget pres ud, de ikke rigtig kan finde dem. Lærke. Den er stor og ond. 3 point, Thomas Lærke. Samtidig så slap Sean Glover altså for en ret stor fejl under kurven. Som jo ikke havde betydet andet, end der har været 3 point. Men en ekstra holdfejl. Fitzpatrick til Keita. Lidt for lang. Lærke med rebounden. Divia til Djukic. 2,5 minut igen. Lærke har lige ramt en, giver den op. Glover, 2 point. Over Keita. Jeg ved ikke, om man kunne mærke faren, der kom. Fingerspidsgefühl. Men i stedet for at lægge den lige i, så smed den altså lige op under loftet, og så kunne Keita ikke nå den. Og HIC på vej til deres andet nederlag i 2 kampe. Og inden det, der havde de altså ikke tabt en kamp endnu. Og de er lidt i knæ i øjeblikket. Ja, det er de, og jeg vil sige, de er specielt offensivt i dag. Ser rigtig skidt ud. Fin vinkel her på 3'eren. Arnel. Tydeligt kropssprog, der fortæller, følelserne går igennem de her atleter. Op og ned af de bonede gulve. Jeg er Horsens 3047 tilskuere på plads. Her hvor Bodovkinen stjæler den. Og hvis man skulle være i tvivl, så er det selvfølgelig publikums tilskuerrekord for en pokalfinale og en pokalkamp. Liga-rekorden ligger over 5.000, tæt på de 6. Og sat selvfølgelig ude i boksen i Herning. Men for en pokalfinale, så er det her altså toppen. Fejl. Bivia og fat i ryggen på Iffe Lundberg. Første hold fejl. Fjerde hold fejl. Til Bakkenbergs. Jeg synes også, Horsens, de har lavet 0 fejl i 4. periode. Og det er ikke et sundhedstegn, synes jeg, for et forsvar, der spiller så aggressivt. Iffe Lundberg bliver presset. Lærke ender med den. Han har gjort det godt i dag også, Thomas Lærke. Her kommer han kottende, får ikke noget. Så vil Glover have den tilbage. Topscorer med sine 20 point. Han har været virkelig, virkelig god, Sean Glover. 8 rebounds og 4 assists har han også. Ser man også kan skyde fra distancen. Tæller ikke, men han kan ramme. Og som vi hørte ham sige
Lars Fink inden kampen. Beskeden fra holdkammeraterne var klar, vi skal bare vinde. Og det ser ud til, at den får de i hus. Point. Han kan jo stort set ikke skyde ved siden af. Ja, Patrick ser slidt ud. Han gjorde alt, hvad man menneskeligt kunne gøre for at stoppe det der skud. Han er 10 for 12 for gulvet, Sean Glover. 5. fejl her til Darko Jukic. Skal han passe på, at han ikke taber hovedet, Darko Jukic. Gjorde det godt i starten af kampen. Det er så lidt hæmmet her. Så han måske sig selv lidt ud af spillet på et par missede kald eller på et par fejl. Ja, så laver han den lidt hårde fejl. Plantin kommer ind i stedet for. – 46 sekunder tilbage. Bakkens fans har rejst sig, står og klapper taktfast ned. Resten af hallen, mange af dem nok klædt med nogle gule trøjer et eller andet sted. Ja. De sidder, jeg ved ikke om de er i choktilstand, men de er i hvert fald lidt presset over det her. Jeg synes faktisk lidt desværre i forhold til rammen. Der fik vi ikke en kamp, der var så tæt. Som kunne have sat helt kogende der. Man har godt kunne mærke de gange, hvor Horsens har været på vej tilbage. Hvor meget tryk kan komme på. Glover, 4 sekunder på skuduret. Meget, meget dyb træer. Og det har nærmest været prikken over i. De skal afslutte igen, men nu kan de trække tiden. Budovkanen fejler. Nu er lige ved at Tanning, hans tredje fejl. Tredje fejl i kampen. Det gør han, så de behøver at afslutte. Anden holdfejl. Og så er det spørgsmålet. Jo, Glover han er ligeglad. Han vil have sin point. 22 af slagsen nu. Og så slutter det altså 83. 66 bliver det endelige resultat. Bakken Bears vinder det danske pokalmesterskab efter en pause. Og Horsens IC altså var mestre sidste år, og vi ser altså jublen bryde lidt ud her. De har været presset, de tabte det danske mesterskab sidste år. De har klaret sig godt europæisk, de har haft nogle fine resultater, men her altså får de altså endelig lidt tilbagebetaling på de sats, de har lavet. Ja, det må man sige. De spillede en forrygende god kamp, synes jeg. Og fik sat Horsens helt til vækst, faktisk fra starten. Spillerne takker dommerne for kampen. Bakken Bears jubler derhenne. Vi skal selvfølgelig have et par reaktioner, vi skal høre fra flere forskellige. Vi skal have et kig på lejrene, vi skal have nogle interview med trænerne, og vi skal selvfølgelig også have kåret årets pokalfighter. Lars Fink, han er klar med den første. Det er Gabriel Iffe Lundberg. Ja, Iffe, hvad var det, der gik galt for jer i dag? Mangel på fokus, mangel på intensitet. Vi spiller mere fysisk, end vi gjorde. Vi ville det mere, end vi ville i dag. Ja, hvordan kan det ske i sådan en ramme her? Det ved jeg ikke. Det føles som om, vi var på og vi var klar til kampen. Men udfaldet var anderledes, som vi havde håbet på. Så er der så 2 nederlag i træk. Hvad gør det ved jer som hold? Det betyder meget, specielt den her kamp, fordi det var en kamp, som alle var super opsat på. Men vi må bare gå tilbage og kigge på nogle videoer og lægge ekstra fokus på de små detaljer. Tak skal du have. Corner! No help! Be careful, Frank! Do it! Crowd it! Get it out! Get it out! Keep playing one-on-one! Keep playing one-on-one! Thomas, let's go! Darko! Defense! Match up, I don't care who. And stay strong, Let's go! Darko! Good focus. Nim! It doesn't matter. You work from the top. Attack, come back, work from the top. Darko Jukic, man, keep focus. Hey, Darko, keep focus, please. Pass the ball! Pass! Go fast!
Ja, meget passende fra den her mic, hvor vi hører Darko Jukic, keep focus. Så kan vi komme over til dig, Lars Finger. Så kan du måske viderebringe beskeden til ham. Men først og fremmest lykønske ham med pokalmesterskabet. Ja, han er lige ved at sige tak for kampen til Horsens-spillerne her. Det skal han selvfølgelig lige have lov til, men Darko, han er klar. Han er altså lige færdig her, så kommer han hen til os bagefter. Lad os prøve at høre. Her har vi ham sammen med Lars Fink. Ja, Darko Jukic, hvad fik I sat på plads i dag? Vi får pokalen i skabet. Der. Oh! Ja, skal jeg lige få spørgsmålet igen? Ja, fik I sat noget på plads i dag? Ja, vi fik sejren. Vi fik sat Horsens på plads. Vi var fokuseret, som jeg sagde i går i en interview. Vi ville komme fokuseret ud i dag. Forsvarsindsatsen var i top. Det gjorde, vi vandt i dag. Hvor vigtigt var det for jer i forhold til, at I tabte finaleserien sidste år til Bakken, og så få overtaget på dem i dag? Nu var jeg ikke sidste år, men jeg kan da mærke på gutterne og organisationen, det er noget, man rigtig gerne vil. Ikke? Og så har vi også tabt 2 kampe her i starten af året til dem. Og ja, så er det bare dejligt at få sådan en sejr, og som vi kan bygge videre på, efter vi har været, synes jeg, en lille slump her på det seneste. Og hvad skal der ske nu? Vi skal fejre. Tak skal du have. Ja, det klassiske spørgsmål. Hvad skal der så ske nu? Det skal fejres, men de skal altså også passe på, for de har stadigvæk et hårdt program foran sig. De har et hårdt program bag sig. Der er stadigvæk noget Europe Cup, der ligger og venter. Og jo, et pokalmesterskab. Nu kan man sætte et flueben, og man kan sikre sig at sige, at sæsonen er ikke reddet for Bakken, men man har kvalificeret sig til anden runde internationalt. Man har vundet pokalmesterskabet, så man er godt på vej til at sige, at det kan være en godkendt sæson. Og jeg synes klart, man kan allerede sige, at det er en godkendt sæson på baggrund af, de er kommet videre i Eurocup, og de har vundet pokalen. De har gjort alt, hvad de skulle nu. Det eneste, de gør mere i virkeligheden, er at vinde mesterskabet. Det er selvfølgelig også vigtigt, og det kommer de også til at forsøge. Men derfra og så til at sige, at der skal mere til, det ved jeg ikke. Men de har gjort det super godt i dag. Forsvaret, som han sagde, Jukic, rigtig, rigtig stærkt. Derudover, så vil jeg sige, at de skød 9 for 16 bag trepointslinjen. Det gjorde Horsens absolut ikke. Det var meget afgørende, specielt i starten, at Bakken Bears fik skudt sig varme udefra. Noget, de gjorde i starten af året, og som de ikke har gjort de sidste og så fik de bygget et hul. De fik opbygget et forspring, der var så stort, at det nærmest var umuligt at overkomme det mentalt for HC. Specielt, præcis, og så også fordi Horsens hele tiden skulle spille for baghjul. De var hele tiden bruge kræfter på at komme tilbage. Og hver gang de kom inden for 10 point, så ramte Bakken Bears en træer, og så var det tilbage og spille mod det der fantastisk gode Bakken Bears forsvar. 83-66 blev altså resultatet, og med det er der sikret Bakken Bears som mesterskabet, og ikke mindst det 10. mesterskab i historien, hvilket gør Bakken Bears til det mest vindende pokalhold i Danmarks basketballhistorie. Jeg ved, at de er glade for statistikker i Aarhuslejren. Den her, altså selvom at det selvfølgelig bare er en pokaltitel som alle de andre, men det med at bringe sig i spidsen som det mest vindende, det må være specielt. Det tror jeg da helt sikkert er vigtigt. Det er også for en mand som Michael Pilos og Steffen Wig, som vi havde tidligere studiet, de 2, der har startet det her projekt, at gå fra at have 0 til nu at være både det mest vindende for mesterskaber og det mest vindende for pokaltitler. Det er da en kæmpe succes, og det er selvfølgelig super vigtigt for klubben. Vi arbejder selvfølgelig på flere reaktioner her, hvor vi ser Bakken-spillerne få deres medaljer. Og netop nu får jeg at vide, at vi er klar med Arnold Dedic, head coach for Horsens IC. Arnold Dedic, what are you most disappointed about today? The whole point was emphasis on effort, right? It's a final, so it has to be a tough, it has to be a physical game. We didn't perform tough, for example. It cannot be that in the finals we're ending up first 20 minutes with 2 fouls only. And what about your offense? It seems like you had some problems offensively as well. What is showing now, especially today in the big game, in the finals, when we're going down now, everybody wants to be a hero. We need to erase that. We need to have a absolutely, completely different mindset when it comes to that, because we cannot do 1 against 5. And this is what we were showing most of the times today. Everybody wants to get the team out. It cannot be. It has to be. 2 losses in a row. What do you have to change in the team? A lot of things. I mean, we felt that 15, 20 days ago. When we brought in 2 new players. We were to disrupt a little bit offensively, maybe even defensively, but we got the 2 quality players, so we need to play way better. We need to step up definitely when it comes to effort, and some things, of course, when it comes to offense and defense, to put things together to work again as in within the flow, let's say, something like that. So, but we have to work a lot on it. Thank you.
Og her ser vi altså årets pokalfighter blive kåret af borgmesteren i Horsens, Sean Glover. 26 point, 8 rebounds, 4 assists, og han brændte stort set ikke. Ramte ikke ved siden af. Jamen, han var suveræn god, og specielt var han god i en periode, hvor Horsens var ved at komme tilbage. Der gav de ham bolden, og så scorede han de her isolationsspil stort set hele tiden mod Fitzpatrick. Han bliver lidt en hovedpine for Horsens fremadrettet. De skal finde ud af, hvordan de kan dække ham op. Og så kommer Nikolaj Iversen, han fører en løbende ind, løfter trofæet. Bakken Bears vinder deres 10. mesterskab i den danske baskethistorie. De er tilbage på tronen, vipper de forsvarende mestre af i en fuldstændig pakket og udsolgt Forum Horsens Hal 3047. Vidne det her i hallen. Jeg ved ikke, hvor mange tusind der var derhjemme, men jeg håber, jeg nytte det. Det var i hvert fald en fornøjelse og fuldstændig fortjent, at mesterskabet nu er tilbage i Aarhus Nord.